Her ser vi en rigtig dejlig 5-års hoppe. Ja, hun er først lige blevet 5 og startede her sidste uge, altså i starten af januar, sin første LB. Og der var 15 forhindringer med her i omhop. Det må jeg nok sige, at jeg var imponeret, at hun holdt fokus og bare blev roligere og roligere og mere og mere ridelig hele vejen rundt. Hun er jo en stor hest, 1,72. Super, super dejlig hoppe. Efter Cabachon, som er efter Casal. Mora er Lady Set, som er efter Akan Set. Den her hest har jeg reddet en måneds tid, og den kommer fra en af mine kollegaer, og det er bare pisse fedt at få sådan en dejlig hest ind at ride. Masser af kapacitet og fæssigtighed og mod og indstilling, og det er jo et kanon championatsemne. Og jeg glæder mig til at se, hvad den her dejlige hoppe den kan bringe stallen. Den bliver jo nok solgt inden af januar ret meget. Men så kan den i hvert fald give de nye ejere nogle gode oplevelser. Og hvem ved, hvor langt den kan komme. Det er bare med den rette uddannelse og det rette arbejde, så skal den nok komme langt.